Hej så samle ud. Velkommen. Skal vi starte med sådan, tænker jeg, fordi altså det bliver bare altså hvordan fanden vil jeg starte en video? Så. Hvad så samle ud. Velkommen til en Ask Us. Og lad os da bare komme i gang. Sig jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Hurtigt. Så du starter. Okay. Jeg plukker frugt med en brugt. Åh, for helvede. Jeg plukker frugt med en blok. En brugt blå, men brugt, er det blå, og så blå, eller hvad? Blå? Er det blå? Blå. Jeg plukker frugt med en brugt pluk, frugger. Frugt. Jeg plukker. Lad os komme videre. Ja, ja. Er jeg sej? Hvem er den største CSGO-nørd af jer? Kraftstemme for nørd. Du er mig, du er en. Lille. Satan, mand. Nej, nej, nej! Nej! Vi tager en ommer, vi tager en ommer. Jeg vandt. Fuck dig, mand. Sig, hvor du kommer hen. Jeg kommer her. Oh, nej, nej, nej! Fucking heldig, mand! Fucking hack! Jeg gider ikke mere. Jeg hacker sgu da ikke, hvad mener du? Nej, det skal ikke. Hvad er det mest irriterende ved hinanden? Altså, det mest irriterende ved lige os, det er nok, altså, hver eneste gang, at vi skal for eksempel, når vi har spist, og så en af os skal tage ud af bordet, så er lige sådan, han lister sig lige ud. Jeg skal lige ud med min tallerken, så lister han sig lige ud. Og så mens min far han kigger væk, så sniger han sig ud på værelset. Og så er det mig, der skal rydde det hele op. Okay, det værste ved Oscar, det er nok, du ved, når jeg har lagt mig i seng, ikke, og jeg er sådan klar til at sove, du ved, jeg plejer at lægge mig i seng først. Så skal jeg høre Oscar, han kunne på gangen, skal du på toilet. Så tænder han selvfølgelig lyset i gangen. Og så går han ind på sit værelse igen, og lukker døren. Uden fucking at slukke lyset. Og det pisse i tæren. Det passer ikke. Det er rigtigt. Nej. Altid. Det passer ikke. Altid. Nej. Kender I seriøst det? Ja, det kender vi fandme. Det kender vi fandme godt. Det kender det vi godt. Det er så irriterende. Det er pisse irriterende. Hvad er jeres navne? Hvad er jeres navn? Det kender du det? Er det ikke en sætning? Det er da godt været navn. Det lyder lidt mærkeligt. Beskriv Justin Bieber med et ord. What do you mean? Hvad, vent, stop. Det er sgu da fire ord. Nå. Det værste ved hinanden. Oh. Der er mange ting. Oh, fuck. Der er blandt andet det der med, altså når vi skal spise for eksempel, og så er det mig, der skruder op. Og så når Elias, hver eneste gang vi spiller, så er det altid ham, der vinder. Og jamen, han er bare bedst til alt, og fucking irriterende, og fucking ulækker, og han er bare klam, og han er bare... Altså værste ved Oscar, det er, han aldrig nogensinde skifter sokker. Altså, de fucking stinker helvede til rundt over alt i huset. Og så når vi skal spise, så tænder jeg heller aldrig stearinlys. Det er altid mig, der skal gøre det. Det er pisse irriterende. Lad være med det. Det stop. Det bedste ved hinanden. Det skal vi bare tage det på. Ja, ja. Elsker I kage? Alle elsker kage. Hvis ikke du elsker kage, så lyver du, og jeg hader dig. Fuck dig, fuck it. Jeres pinligste øjeblik. Altså, dengang Elias, han brækkede armene. Der var det så, at så var jeg alene hjemme med ham, og så skulle han skide. Og han kunne ikke tørre sig selv. Og jeg var ligesom den eneste af hjemme, så jeg var nødt til at lige gå ud og hjælpe ham. Ja, det er fint, og nu synes jeg, vi skal gå videre. Ja. Hvordan bolder snegle? Var det det, I skulle bruge? Ja. Tak. Kender I det, når I kender noget, som andre kender til? Altså, hvis vi nu kender det her. Hvis vi kender det, hvor vi kender... Nej. Hvis vi kender noget, som andre kender til, så... Nej, hvis vi kender noget, som nogen... Som... Hvis vi kender noget, som nogen kender, som andre også kender til... What the fuck? Det er jo mindfucket spørgsmål, det der. Er det fedt at have over 10.000? Ja, det er i hvert fald federe end at have... 2. Han har 3. Allerede? Ja. Han er også god nok. Ja, han er god nok. Ja. Thomas, du er god nok. Du er god nok, Thomas. Du er god nok. Du er god nok på bunden. Du er grim nok. Der er bare meget, meget langt ned. Fuck, der er langt ned. Hvad vil I gøre, hvis I var en pige for en dag? Så vil jeg kræfte med skynde, jeg vil spurte i svømmehallen, og så vil jeg bare ind i omklædningsrummet, og så bare... Hvordan lavede I siden? Jamen altså, vi lavede det jo det ved, at vi gik ind på computeren, så gik vi ind på Facebook, så gik vi ind under opret side, og så skrev vi kender på det. Fuck, sådan.
det var sådan, vi gjorde det. Det var nemt nok. Ask udtales med A, som i aften, og ikke som i abe. Det er korrekt. Hvem har I tænkt jer at ødelægge i den kommende tid? Det er mor. Ej Kasper, det var en joke. Slap af. Du må ikke smadre mig. Please. Åh, hvor helvede! Det var da utroligt. Hvad synes I om Odense som by at bo i? Det er i hvert fald bedre end København. Kom, high five. Pia, vi filmer lige, vi kan sidde til stede. Pia, for helvede! Hold nu kæft. Sig, de skal tage tøj på. Tag lige tøj på. Ej, tag noget tøj på, for helvede. Tag tøj på. Jeg sagde, at vi skulle spille dem ud, for helvede. Jamen, det er så pisse irriterende, de går rundt derinde. Hvor tætte er I? Ja, rimelig tæt. Meget tæt lige nu, altså. Nej, du skal ikke. Ikke for tæt, eller? Hvorfor tror jeg kunne ødelægge jeres søster? Prøv at høre, hvis det havde været rigtig militærpistoler med lasersigte og 20 mm dumme dummekugler uden rekyl og lasersigte, så har fucking skudt din kugle i 1000 stykker, hvis din morkugle er hjemme og lavet koldt te på din fucking fat. Rolig! Yes, det var så lige de spørgsmål, vi nåede for den her gang. Tusind tak, fordi du så med, og så må du meget gerne give det et like, hvis du kunne lide videoen. Og så husk at abonnere til vores YouTube-kanal, så kommer der mange flere videoer. Men ja, jeg har ikke mere at sige, så vi ses bare i næste video. Hej.